Så er det blevet onsdag. Det er onsdag den 25. september. Klokken er lidt over 7. Jeg har fisket i 20 minutters tid. Det er lige blevet en anelse lysere. Det første stykke, jeg fiskede igennem, fiskede jeg med en D360'er med trækrog på og har lige skiftet nu til en sandhild i kobberbroen med røde prikker og skiftet til enkeltkrog. Jeg mærkede ikke rigtig noget på den anden gennemløber, men havde en del ålgræs og tang med op. Så nu har jeg skiftet, og så må vi se, om der er noget herude i dag. Vi håber. Jeg står op her i morges omkring 20:06, der tjekkede jeg vindmålingerne, og det blæste omkring 14,9 meter i sekundet, så den plads, jeg havde regnet med, at jeg skulle ud på, den kom jeg ikke ud på. Så jeg har taget lidt ind i fjorden i stedet for. Der er læ, og da jeg ankom på pladsen, der blæste omkring 11 meter i sekundet, så det var sådan okay. Og da det kommer sådan skråt for ryggen, så er der i hvert fald læ her. Så det er dejligt, at vi ikke skal stå ude i en mindre storm herude. Men perfekte forhold, det er højvande. Der var, vi gik fra lav til højeste vandstand omkring klokken 6:30. Og jeg var først herude omkring 6:45, så det var sådan okay. Det var sådan lidt mere mørkt, end det var nu her. Så. Men perfekte forhold, og jeg har haft et enkelt lille hug, lige da jeg startede med den her sandhil her. Og ellers har der ikke været noget endnu, men vi er også kun lige startet. Vi prøver et par timer. Der skulle komme noget regn her inden for en halvanden times tid, så. Nu må vi se, hvor slemt det bliver, men vi håber, at der skulle være noget i dag. Chancen er der, og der har allerede været et forsigtigt hug her på enkeltkrogen, så må det ikke, at der bliver noget herude. Det er inde i fjorden, inde i en bugt, og ja, vandtemperaturen er jo stadig høj. Og det er ikke en plads, jeg har fisket på her i hvert fald en måned og halvanden har jeg nok ikke været her. Jeg har egentlig været ude en gang eller to om ugen og har fået nogle småfisk. Det er ikke rigtig noget, der er kommet nogen videoer ud af desværre. Men det kunne være, at denne her video her, den bliver til noget. Vi håber og ser, men følg med. Så er der fisk på, den huggede godt nok stille. Jeg troede først, det var tang. Dejligt. Så var der noget herude. Meget forsigtig. En rigtig fin fisk. Rigtig fin fisk. Dejligt. Rigtig flot fisk. Flot farvet. Flot farvet havre.
den er flot. Fin fisk. Det må man sige, rigtig flot farve. Den får vi lige sat ud igen. Ej, hvor er den flot. Ej, hvor er den flot. Hva? Fin flagre. Flot fisk. Ej, hvor er den fin. Så ud med dig igen. Ej, hvor er den flot. Flot farvet fisk. Det må man sige. Helt fantastisk. Nå, så fik jeg sat fisken ud igen. Hold kæft, den var flot. Rigtig flot farve. Det var sådan helt vildt underligt, den måde, den huggede på. Det var sådan, jeg kunne se, at jeg var sådan ved at ramme tangen herude. Så da den huggede, der føltes faktisk lidt som om, at den bare satte sig fast i tangen. Så jeg trak sådan op for at se, om, ja, om det var tang. Eller... Og så var det den rigtig flotte fisk her. Så fantastisk og vildt overraskende. Jeg var helt sikker på, at det var tang, jeg havde fået på. Men fantastisk fisk, og den var... Ja, rimelig stille i starten, indtil den lige fik spottet mig, så gik den ja, lidt amok. Men fantastisk at se, der var noget herude, og endnu en gang fantastiske farver, den havde, det må man sige. Den har fået sin frihed igen, og vi fisker videre og ser, om der ikke skulle være flere herude. Jeg kan se en... Ud til venstre for mig kan jeg se en regnbue, så ikke en regnbueørre, og der var en fisk igen, der var med inden. Der er i hvert fald flere fisk herude, så lad os se, om vi ikke kan være heldige. Der var lige en følger med inden her. Jeg tror, at desværre regnen er på vej. Men fedt, der lige var en følger med. Så er der i hvert fald flere fisk herude. Uha. Der er stadig hug derude, så... Den er enkelt krog her, den skal lige have fat i den. De er ikke så voldsomme, de her hug her. Man må sige, det er noget af, lige nu er det noget af en kontrast, ikke, med solen herude. Og hvis man lige vender sig om her, så rimelig sorte skyer her. Så det kunne være dejligt, hvis de bare drev forbi. Men det er der nok ikke en stor chance for, desværre. Så det kan være, at vi bliver lidt våde her snart.
så blev den afkroget og sat ud igen. En lille fin havre. Lidt mere blank i hvert fald i forhold til den sidste vi fik. Så super fedt at de stadig er der. Så lad os se om vi kan være heldige lidt endnu. Som jeg nævnte lidt tidligere, så har jeg jo været ude en del her, ja, 1-2 gange om ugen de sidste 2-3 uger. Og det har været rigtig fint. Nogle rigtig fine fisketure, og det lidt sjove er, at der har været rigtig mange små fisk her de sidste 2-3 uger. Vi var ude her for en måned og halvanden siden, hvor det var primært rigtig fine fisk omkring mål og lidt over mål. Faktisk en del på omkring de her 50 cm. Og så kommer man ud i en periode, og dem man møder, som også har fanget, der er det også bare rigtig små fisk, de har fanget. Så det er lidt sjovt, at hvordan perioderne er med primært store fisk, så i en periode 2-3 uger, hvor det er rigtig små fisk. Så nu kom regnen, så nu skal vi lige have en hætte på her, og så kunne det godt være, at vi lige skulle tjekke radaren, bare lige for at se, om det er bare sådan forbigående, eller om det er et længere stykke tid her. Nå. Så den her fiskemorgen ved at være slut. Det har været en dejlig morgen med skiftende vejr, lidt regn, lidt overskyet og en del vind, heldigvis primært fra ryg, men en god morgen, hvor der har været to havre, en flot halvstor farvet havre og en lille blank havre, så det har været super at komme ud. Det var ikke lige det spot, jeg havde forventet, jeg skulle fiske på, men vinden var lige kraftig nok her til morgen, omkring 15 meter i sekundet, da jeg stod op, så jeg måtte lige skifte spot fra åben kyst, som jeg havde forventet, jeg skulle fiske på, til inde i fjorden, inde i bugten her. Så det har været fint med de to fisk, jeg fik. Og nu er solen kommet frem, så det er dejligt. Der er kommet lidt varme på. Men fisketuren er ved at være slut. Så tak fordi I så med.